Spillerne i Brøndbys talentafdeling bruger rigtig mange timer sammen med deres hold. Kom og tag mig tilbage. Hvem vil have en pølsepizza? Ej, ellers tak. Jeg vil gerne sige, at Mathilde og Freja var blevet integreret 100%. Den pigegruppe, vi har lige nu, den har været svær at komme ind i. Og det er nogle af de ting, som vi arbejder med. Take a good look in the mirror and ask yourself, do you have what it takes to be number one? From the late night, the sun is shining, early morning, it's crying. You see the best, beat the best, so you can be the best. Then you go defeat the rest till there's no people left. Winning's all that matters, and I can see the loss. Mathilde og Freja har nu været en del af Brøndbys U16-hold i nogle måneder. Mathilde og Freja, der kommer ud for trygt miljø ude i Sundby, kommer ind i en trup, som har været sammen længe. Der vil være nogle udfordringer for de to på at blive integreret. Det er jeg ikke i tvivl om. Det er vores opgave som trænerledere, og så for at de bliver integreret, som jeg virkelig håber på, at de gør. Altså, der er jo nogen, som er lidt mere udenfor på det her hold. Og så er der også nogen, der bare vælger, at i nogle situationer, der skal de ligesom ikke være med. Det kan fx være inden kamp. Der er der tit nogen, der gerne bare vil fokusere, i stedet for at høre høj musik og sådan noget. Lille, kan vi get some music on? Hvad er jeg synes, det var lidt svært at sådan blive lidt sådan venner med dem. De sagde jo ikke lige hej, og så hvis man nu bare er den nye, som skal starte sådan alle samtalerne, så bliver det måske sådan lidt, ja. Fordi de er jo bare venner, og så hvis man jo allerede er sådan lidt genert og måske ikke taler særlig meget med dem, så kan det måske også være svært for dem at tale med. Jeg er vel ikke den, der taler mest med dem, jeg ikke lige kender. Altså, man føler sig nogle gange lidt udenfor, fordi at de taler bare med deres og sidder, men mig og Freja er måske bare derovre og taler om vores egen ting, fordi vi kan jo ikke bare lige gå hen og sådan, når hvad er det, I kigger på? Altså, det er i hvert fald ikke lige sådan, jeg er. Det er ikke sådan Brøndby og så Freja og Mathilde, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Vi er jo stadig ikke deres bedste venner eller noget som helst. Så jeg synes stadig, det er sådan lidt svært. Simone er faldet. Hvis man sådan kigger på U16-holdet, det første, jeg får øje på, det er, at der er nogle kompetencer i holdet. Altså, der er nogle spillere med rigtig, rigtig fine fodboldmæssige kompetencer, som vi skal have forløst, og vi skal have brugt, og vi skal have forfinet og udviklet alle de her ting her. Men jeg ser også en trup, som ikke er samlet. Så også en trup, som indimellem har det lidt svært med hinanden. Altså det her teamwork, det er der ikke hele vejen. Der er de lidt mere for sig. Så jeg ser en lidt splittet trup. Og med min sådan nysgerrighed på spillerne, så når jeg efterhånden lærer dem kende, så er der faktisk også rigtig mange fine sociale kompetencer i det hold. Men de er bare aldrig rigtig blevet sat i spil. Hvad gør du? Giv en kop kaffe. For mig er det børn, vi arbejder med. Og det skal man huske. Det er ikke små udgaver af voksne. Man skal huske på, at når man er i Pigetalent i Brøndby, så er det et kompetitivt miljø. De slås jo reelt set om de samme pladser på banen. Og så kan jeg godt forstå nogle gange, at det er sådan et, hvad fanden, hvorfor skal jeg hjælpe hende? Hun tager bare min plads. Men hvis man skal være dygtig fodboldspiller, så kan man ikke være alene. Så skal man være sammen med nogen, man skal være sammen med et hold. Så jo bedre spiller du sammen med, jo bedre bliver du selv. Det er afgørende for Mathilde og Freja at blive integreret på holdet. Både på og uden for banen for at få succes som fodboldspillere. Lige pludselig er de sammen med fodboldspillere, der er lige så dygtige som dem selv. Måske bedre, træner på et højere niveau, end de har været vant til. De bliver presset meget mere til træning, og der oplever jeg, at Mathilde er sådan hård ved sig selv, og at det påvirker hende rigtig meget.
Mathilde har ikke været udtaget til kamp med U16-holdet i weekenden. Og derfor har hun i stedet fået kamptræning med et af klubbens andre pigehold. Hvordan gik det lørdags? Din egen vurdering? Det kunne have været bedre. Kunne have været bedre? Hvordan bedre? Det ved jeg ikke. Jeg spillede bare ikke særlig godt. Det er ikke, hvad jeg hører. Jeg fik at vide, at du spillede pisse godt, og jeg godt kunne rose dig. Du havde været rigtig god. Ja. Hvordan går vi fra, at du ikke synes, at du spillede særlig godt, til jeg får sådan en melding? Hvad, Mathilde? Det ved jeg ikke. Har du fået stor høje krav til dig selv, eller hvad? Det gør det. Jamen, prøv at her. Jeg fik at vide, at du spillede pisse godt. Du lagde op til et mål. Og jeg skulle rose dig rigtig meget. Hvordan kan du så have den fornemmelse, at du ikke spillede særlig godt? Det ved jeg ikke. Jeg kan godt have lidt svært ved at tage imod rus, men jeg kan godt lide rus. Det var altid fedt at få at vide, at man har gjort noget godt. Selvom hvis man ikke selv synes det. Men nu er der jo nogle andre, der har set det fra en anden vinkel. Tag det nu roligt, ikke? Det går godt. Du er inde i udvikling. Ja. Ja. Yes. Og så havde vi havde faktisk Mathilde med på Øst 1. Du er den her i weekenden og fik kæmpe rus og oplæg til mål og så videre der. Så det er fandme stærkt, Mathilde. Det var fedt selv at få rus, men jeg kan ikke lide sådan, at hvis de nu siger det sådan alt for meget. Det er til UG Kryds Bolle Slange. Det er fandme fedt, at du kommer og giver den energi, som du gør. Du er fandme glad for at have dig med. Det er fandme stærkt. Og jeg gider heller ikke sådan at fremstå som om nu er jeg. Så for eksempel da han sagde det i den der cirkel, nu er jeg jo så god, men det er nej. Det synes jeg faktisk godt, at I lige kan give Mathilde et klap på skulderen for, eller fordi jeg synes fandme, det er stærkt, at man går ned og leverer en præstation på den måde. Ja, hvad hedder det sådan, at alle behøver at stå og lytte på sådan noget. Det er fuldstændig ligegyldigt. For Freja og Mathilde kan skiftet til en af Danmarks største klubber mærkes. Nogle gange, det er ikke så, jeg synes ikke, det er dårligt, vel? Men nogle gange, man savner lige at være sådan en af de bedste. Ja, sådan ja, der. Det er rigtigt. Også det der med sådan, det der selvtillidsboost, man får hver gang, man sådan er den, sådan, ja. Hvis man lige scorer og sådan noget der. Ja. Det gjorde man jo meget mere i Søndby. Ja. Hvor man, det gør man måske ikke lige så meget i Brøndby. Nej, det gør jeg i hvert fald ikke. Nogle dage bedre end andre. Så nogle gange synes jeg godt, det kan være ret svært, at man sådan ikke har været her fra starten af. Sådan, hvis man nu snakker om noget som sådan for gamle dage, så man sådan. Ja. Hvad er der sket? Du har ikke fortalt det, Amy. Nej, det har jeg ikke. Altså, de kan jo godt finde på at snakke lidt om drenge eller noget. Og Tilde ved det godt, Tilde ved det godt. Fordi det er jo Tilde vil ikke tage til Mellas. Så tog vi hjem til ham. Ja, har I kysset? Mm. Yes! Ja, det er okay. Og så vender han så mig, og så begynder han bare at smile til mig. Så er vi jo piger, så vi snakker om drenge, tror jeg. Så det var tante? Nej, det var ikke. Ja. Tante, det der, hvor man bare lige rører. Bare lige. Nej, det var det ikke. Ja, jeg skulle lige have spørget ham til det. Ja, Isa. Er der nogen, jeg kender, som du synes, der er flotte? Ikke nogen, du kender, tror jeg. Inden på 16's omklædning, der bliver der snakket om drengen hver andet minut. Selvom jeg er til piger, og de andre, de er nok til drenge, de fleste af dem. Altså, jeg ved ikke andet. Men så kan vi jo stadig snakke om drengen og sådan noget, altså. Jamen, altså, det er bare til, at der er nogen, der har noget med nogen, til at der er nogen, der kan lide nogen. Det kan være det hele. Hans mor var der, Dille. Åh, der står der, jeg sådan. Hey, jeg tror, jeg går nu. Ja, vi snakker jo lidt om drengene. Det er med Tilde, altså Tilde. Det tror jeg faktisk er sådan 90% af det, vi snakker om. Drenge. Hvad er det? Der er ikke sket noget. Kom nu. Vi skal bare til fredagsfrok sammen. Det fylder jo bare meget. Jeg tror, at de fylder lige så meget i vores omklædningsrum, som piger fylder i drenges omklædningsrum, ikke? Mm. Og så fandt jeg ud af, hvor sådan han tænkte, vi var. Der bliver snakket rigtig meget om drenge i vores omklædning. Jeg tror, det er det, der bliver talt mest om. Altså, har vi nået sgu nok godnat? Tre gange. Jamen, der er for mange historier. Alt for meget. Ja. Drenge, eller? Det ved jeg ikke.
Det kan jeg ikke tage selv. Det... det ved jeg ikke. Jeg tænker ikke så meget over det. Jeg prøver bare at spille fodbold. Mathilde skal til spillersamtale og snakke med Lasse og Mads om, hvordan det går. Til at starte med vil jeg bare sige, at jeg synes sat med her de sidste 14 dage, at du har givet max gas. Det var fandme fedt. Ja. Og du skulle blive ved. Ja. Du har så stor fart, at du kan lave de her driblinger i fart. Så du kan faktisk bare prikke den forbi den og løbe videre på den. Og nu siger jeg noget. Lad være med at være bange for at slå dig. Ja. Ja. Tro på det. Vær ja. Direkte. Ja. Tro mere på dine kvaliteter. Du er en rigtig dygtig fodboldspiller. Til min spillerudviklingssamtale var det jo fedt, at sådan, hvis man nu har været lidt i tvivl om, hvordan man er i forhold til de andre spillere, at så man ikke bare sådan, hvis nu jeg tænker, at jeg er meget dårligere end de andre, så man stadig får lidt ro, så man tænker, okay, jeg kan faktisk godt måske følge lidt med. Du er kommet til en klub, hvor tingene går noget hurtigere. Du er ved at være der. Men du kan altså godt bygge noget mere på. Du har faktisk nogle ting, som mange af de andre ikke har derude. Så du kunne godt bygge 2-3 step mere på, og det gør du ved at tro noget mere på dig selv. Mm. Og så skal vi have noget mere kommunikation. Ja. Det ved jeg godt er svært. Men vi må måske starte med, at når vi står i den der ring, eller når jeg stikker hænderne op, eller spørger om et eller andet, så byder ind. Og sådan så det ikke kun er de samme. Sådan så vi er en fælles enhed om de her ting. Så du også bliver en del af det. Ikke? Ja. Ja. Jeg føler sådan, han mener, hvis man nu fungerer godt ude på banen, kan man måske også fungere lidt bedre inden for banen. Skal det til, at far og Freja og Mathilde bliver integreret, det er, at de ikke går sammen i alle øvelser, og de ikke sidder ved siden af hinanden i omklædningsrummet, og at de begynder at snakke med nogle af de andre. Vi har taget 2 spillere, som har fået ansvaret for at integrere dem dernede, som hvad skal man sige, er en wing woman, hvis man kan sige det på den måde. Og det er nogle af de ting, som vi arbejder med. Ja, vi går herhen. Skal vi lige være i gruppe sammen? De kunne godt have taget lidt bedre imod os, men det er jo heller ikke hele deres job, at vi skal have det godt. Det er måske også vores, at vi skal selv prøve at få... Ja, jeg synes ikke, det skal være deres job. Men de er jo bare sammen med deres venner. Hvis der kom nye ind, så tror jeg måske nu i hvert fald, hvor jeg selv har prøvet at være sådan den nye, så tror jeg, jeg vil prøve at tage bedre imod dem, men det kan jo også være. Hvis jeg nu stadig bare har spillet i Sundby, og der måske kom nye, så kan det være, at jeg ikke har lagt lige så meget mærke til, sådan, nu skal jeg lige hjælpe dem her. Det er vigtigt, at vi får lært pigerne, hvad det vil sige at være i det elite setup herude i Brøndby. At vi skal lykkes med at være et hold. Og vi skal stå sammen både i de gode tider og de mindre gode tider.